at vi her stod over for såmaskinernes stamfader. Tepotten afleverede af og til et korn, de fleste måske nok ved siden af den fure, det formentlig pløjejern krassede i jorden, men alligevel. Her er en sådan rigdom af gamle sager, som ingen, selv Boysen eller Bille, hvis har drømt om fandtes på jorden, end sige her på øen. Af hatte har vi hidtil kun oplevet et eksemplar, et cylinderformet tårn af strå, som skal have tilhørt dette parlament. Men den stikker også alt, hvad vi hidtil har set af stråhat. I en krog på scenen finder vi en byste, efter forlydende forestillende Greve Dannesmør Samsøs bedstemor, modelleret af Thorvaldsen. I bundesuden foruden det førnævnte ur og andre ting, findes et såkaldt bordendepanel, der siges at være fra et af de gamle bådsmandshuse ved Hårbølle. Mens der hen ad eftermiddagen begynder at komme lidt orden i den store sal, vokser kaoset i de tilstødende lokaler. Blandt bunker af maglebrædder, båndvæve, krus, stager og lignende, ligger der sådanne ting som gamle skøder, en illustreret bibel fra 1713, gamle kanoner, syede, malede og tegnede billeder. Apropos billeder,